Hvad så alle sammen, og velkommen til en ny video. Jeg har været at købe noget fyrværkeri, og jeg har købt en del mere end hvad jeg plejer at købe. Så jeg tænkte, jeg lige vil dele det med jer også. Så lad os da bare komme i gang. Jeg tænker, at vi starter for det lidt mindre, og så vi kommer op til det større ting bagefter. Vi starter med de her shrakaka. Jeg ved ikke, hvorfor der står shrakaka, jeg kan ikke udtale det der. Men de har i hvert fald 40 gram og 0,8 gram per styk, 50 stykker i alt. Det er mini-crackling, og det kan man ikke lige se, fordi det står der, men ja. Så har vi heksyl, dem kender vi alle sammen. 50 gram i alt, 1 gram i hver. Det er fra Harald Nyborg, og jeg har købt 4 stykker af dem. Jeg har købt 3 af. Så har vi et juniorsortiment, 50 dele, som er fra til Hansen. Det har 109,72 gram, og så står der, hvad der er i, og deres gram enkeltvis. Jeg skulle lige også have nogle af de her, jeg ved ikke, hvorfor jeg købte dem, selvom de har sat skydning, at man kun må skyde af 2 dage, men jeg skulle lige have dem som hænder op ad aftenen, ikke? Nytårsaften. Så ja, lad os da bare komme videre her. Så har vi nogle Thundershot her. I kan se, at jeg har en masse. Det er fordi, at de var på halv pris, så jeg tænkte, at jeg skal lige have dem. Jeg brugte mest af mine penge på de her. De har 6 gram i hver, og så der er 3 stykker i. Og så 18 gram. Jeg kan lige vise, hvordan de ser ud også, hvis det er. Så der er en Dum-Dum 1, Dum-Dum 2 og en Dum-Dum 1. Og ja, så ja, det er det, der ligger i her. Og dem har jeg så 19 af, tror jeg. Ja, 19 burde det gerne være, der er i her. Så har vi nogle Flighty Mini. Det er fra Harald Nyborg. 10 stik. Med igen 6 gram, og så er det 10, så 60 gram i alt. Og dem har jeg så 3 pakker af. Så vi kommer videre her. Airbomb-sortiment. De var også på tilbud til halv pris, så dem skulle jeg også have. Der er 12 styk i alt. Og der er 25, 30 og 20 mm i. 20 mm, ja, de har 6 gram. Og så tænker jeg 30 mm, det er 23,5. Og 25 mm, det er 12 gram. Og ja, dem har jeg så 2 af. Så har vi en Thundershot der, det er bare en enkelt, det er bare rest fra sidste år, jeg har en enkelt tilbage i den. Så jeg tænker også, at jeg vil vise den frem, men der kommer nok test mellem de her Dum-Dum, Flighty Mini og nok 20 mm de der fra Airbomb, og så måske den der også fra Hansen. Så det kan I følge med på kanalen for at se bagefter, når vi kan skyde af. Men lad os bare komme videre, så har vi nogle raketter herover. Outcast salutraketter. De var også på tilbud, jeg ved ikke om det var halv pris, men det var gode tilbud i hvert fald. 49,2 gram i alt. Jeg kan lige vise, hvordan det ser ud. Sådan en her. 8,2 gram i enkeltvis. Og ja, de skulle også vise, selvom der var meget fede salutraketter. Og dem har jeg 2 pakker af. Så kommer vi videre til de her raketter. Det er himmelbjergraketter fra Harald Nyborg. Det er 230 gram i alt. 23 gram hver, 10 styk. Dem har jeg så en enkelt pakke af, fordi jeg skal også lige have nogle himmelbjerg. Det er nogle fede raketter for pengene i hvert fald. Så har vi en sidevejen raket, og der er kun en. Det er fordi det var et sammenkøb med den der skypumpe batteri. Det er også en fed raket. Jeg har ikke i hvert fald prøvet den før, men på videoen så den fin ud, så jeg tænkte, den skal også lige prøves. Der er 44,4 gram i sådan en her. Så den er okay loaded, den her. Den er spændt på at se, hvad vi kan. Så har vi nogle ækvator. Jeg ved ikke, hvorfor de har lavet designet om. Fordi jeg synes bare, det ser lidt mærkeligt ud, men ja, sådan er det. De hedder Eagle nu, og de har 72 gram i alt, og der er 6 styk. Så ja, jeg plejer altid at købe ækvator, fordi dem kan man aldrig gå galt i byen med. Så ja,
Lad os komme videre til nogle bomberør her. Som I kan se, jeg har en god mængde bomberør. Vi kan lige starte ud her, Fatamorgana bomberør. 20 mm, 30 gram, 5 skud. De her har lidt mindre gram, end de fleste 20 mm bomberør har. Men de er gode alligevel, så dem skulle jeg stadig have. Så har vi nogle fyrværkerne anbefaler og classic bomberør. De er begge, altså en enkelt bomberør koster 9 kroner, og det gælder for begge varianter. Så dem skulle jeg også lige have. Jeg har 12 af dem, og i fyrværkerne anbefaler, så er der 35 gram 5 skud, som der plejer at være. 35 gram plejer der at være i de fleste 20 mm bomberør. Jeg ved godt, der står romerlys, men det er altså bomberør, altså det står her. Så ja. Og så har vi en classic bomberør her. Med igen 35 gram 5 skud. Og der står romerlys igen, det ved jeg ikke, hvad der gør, men det er bomberør. Så har vi nogle Harald Nyborg bomberør. De var også, det er også nogle bomberør, jeg plejer at have, fordi at, de har Romantic 2 i sig. Og Romantic 2 plejer at være en fed bomberør, fordi salut og sådan noget. Men jeg ved ikke, hvad der skete det her år. Jeg har kun fået Romantic 1, en hel pakke fyldt med Romantic 1. Jeg har dog fået to pakker faktisk med Romantic 2 i også. Men den her pakke, jeg ved ikke lige, hvad der skete gået galt her, men de har kun givet mig Romantic 1. Men ja, dem har jeg 3 pakker af, og dem plejer jeg altid at købe. Så kan vi komme videre til det store her, som er batterierne. Jeg har i alt 10 batterier, og lad os da bare starte fra Blue Power her. Det er en ny batteri, det er et formstykke batteri, så det føles godt. 16 skud. Hvor står gram her? 185,6 gram, det er 25 mm. Og det er noget nyt, som Harald Nyborg har kommet med det her år. Så det skulle jeg lige have i dag, og jeg får lige prøve den der. Så har vi et Heavy Block batteri fra Bilka, som jeg også lige skulle have en af. Der er 20 skud, 134 gram og 22 mm. Det har jeg i hvert fald ikke prøvet før, men jeg tænkte, jeg vil prøve det her år. Så har vi 3 stykker Dramatic. Jeg tænker, vi kender dem. Det er en virkelig gode batterier for pengene i Harald Nyborg. De har 187 gram, og det er 20 mm vinkelbatterier. Så dem skulle jeg også de her 3 af. Så kan vi komme videre til vores T. Hansen batterier her. Jeg har en skypumpe her. 16 skuds 210 gram og 25 mm. Det er også, jeg har ikke prøvet det før, men det skulle også være et godt batteri, så jeg tænkte, jeg skal lige prøve det i år. Så har vi, jeg skal bare lægge den her. Vi har et sammenkøb med jordskælv, krystal og orkan. Og i jordskælv her, så har vi 24 skud, 18 mm rør og 139,2 gram. Det her, det er også et batteri, jeg havde sidste år, og jeg er faktisk ret tilfreds med det, selvom det kun er 18 mm rør. Så sådan et sammenkøb skulle jeg også lige igen. Det samme med krystal og orkan, de er fede batterier. I krystal her har vi 25 skud, 20 mm og 210 gram. Så det er også et godt batteri. Ja. Så har vi et orkanbatteri. Det er et fint stort batteri. Den har 16 skud, 304 gram og 29 mm rør. Det er også et godt batteri, jeg holdt sidste år, og jeg var rimelig tilfreds med det, fordi at det var stor spredning, og det er 29 mm rør, og det er godt til pengene. Så det er i hvert fald det skulle jeg have. Så har vi noget resttal her. Det var afgrund. Det er sidste år, man kan få det. Det er også første gang, jeg har det, og sidste gang, jeg har det, fordi jeg kan ikke købe den der. 30 skuds, 30 mm rør batteri her. Med hele 582 gram, og fordi det er over 500 gram, så kan det ikke sælges mere fra næste år, så dem skulle jeg også lige have en af, bare lige for at prøve dem. Men ja, det skulle også være et godt batteri. Yes. Så tænker jeg, at vi har gennemgået det hele.
Tak fordi vi ser med videoen, og husk, der kommer flere videoer, så følg med på kanalen. Så ses vi egentlig bare i næste video. Hej.